Så hvis vi graver os langt kanten. Ja, for jeg vil vildt godt lige hen til de endportalen der, fordi der plejer som regel altid at ligge godt armor og whatever. Jeg finder aldrig op igen, men jeg skal hurtigt lave nogle fakler engang. Så nu kan vi godt smide alt det brugbare væk. Ubrugelige, ikke brugbare. Det der kan vi godt lige smide væk. Jeg ved godt, jeg skal bruge viden. Fuck af. Iron skal vi lige igennem. Glass potion, jeg har ikke brug for dem. I hvert fald ikke det PC. Og hvis jeg får brug for dem, skal jeg altså lave dem igen. Seeds får jeg lige af, så jeg kan bruge jer. Men det er først nok hjem. Og det har jeg ikke brug for. Men jeg har bare lige brug for at få clearet lidt ud her engang. Hvorfor gik vi ikke bare ned sådan her? Hey. Sup? Altså hvis jeg gør sådan, så går jeg direkte ned til jer dør. Og det vil jeg ikke. Vi gør sådan her. Vi skylder dem ud. Det gør vi ikke der, nej. Sådan der. Muhahaha. Ondskab. Nope. Ned med dig. Ned med dig. Okay. Hvis vi laver det der skelet der stadig. Det ved jeg ikke. Jeg har heller ikke rigtig lyst til at finde ud af det. Men fuck det. Jeg skal lede hernede. Ja, der var det. Så kommer en lille faggot. Godt, sådan der. Det gør sådan der. Og lad os lige tage iron. Og så skal vi basically bare ned. Og har vi noget? Det havde vi. Jeg har stadig cobblestone. Godt, så lad os lige skrive noget her bare. Og sådan der. Har du lyst til at følge med, Creeper? Okay, så gør vi lige sådan her. Gør lige sådan der. Og dækker det lige til en gang. Nøj, det går godt det her. Hvis vi lige dækker altid her engang. Stop. Og der. Godt. Så jeg tror ikke vi finder noget diamant længere opad. Vi skal i hvert fald nedad endnu. Jeg skal faktisk stadig op og have kilden her. Så jeg kan komme væk herfra igen. Jeg ved ikke hvorfor jeg blokerede alt af. Men sådan der. Hvis vi heldig finder vi noget diamant på aldrig hen. Jeg tænker lidt, før vi stopper den her episode, burde jeg så... Nu har jeg jo taget et billede af vores waypoint dengang. Så skulle jeg prøve at se, om jeg kunne finde selve de endportalen i den her episode. Bare lige gøre den måske lidt længere. Jeg ved ikke lige, hvor langt den er, men lad os se, om vi gøre den lidt længere. Jeg nok ikke gider at se mere med, fordi jeg er pænt kedelig. Men det er ikke fair. Lad os lige sådan sikkert også engang. Er der en zombie derinde? Der er en zombie derinde. Okay. Fuck nu af. Hej skelet. Det er ikke fair. Det er ikke fair. Det er ikke fair. Nu med dig dø. Faggot, mand. Ved den? Nej. Så vi kan lige gøre sådan her engang. Sådan der. Det var godt ikke. Jeg fandt det også på min PlayStation, da jeg sad og spillede PlayStation. Der fandt jeg også... Og så havde jeg bare stille og roligt og spillet, og så fandt jeg bare lige det end. Jeg kunne ikke finde op, men jeg fandt det end. Det er pointen, det tæller, ikke? Det er lige. Okay, halløj. Au. You wanna fight me, bro? You wanna fight me? Okay, så her sådan. Du har en skål. Au. Okay, så før vi bliver fuldstændig lost. Jeg lige gør sådan her, for jeg ved, jeg skal derover. Okay, og sådan der. Det var ikke meningen. Diamant. Tag et ben. Der. Nøj, jeg er så fucked, hvis jeg dør, mand. Oh crap.
Fordi jeg har ikke noget fucking spawn point, man. Anyway, det er risken. Det er risk, ikke? Det er kun sjovt, hvis folk er sådan rent faktisk der. Og lad os hen. Noget her. Der er en creeper der. You wanna fight me, bro? Jeg forstår godt, det ikke er. Okay, så hvad er der her? Det er mere diamant. What the hell? Wow, lag spike. Wow, lag spike. Jeg hørte en creeper, der skulle til at springe. Helt seriøst. Jeg kunne høre det der. Jeg har egentlig ikke lyst til at mine hernede, fordi at jeg ved, at nogle af de kommer et andet sted også nu, så det kan lige, hvor fanden jeg miner. Lad os sætte sådan en fakkel der, så vi har vores waypoint. Waypoint. Var ikke du den vej? Og jeg har ikke lyst til at gå den vej. Fordi det ser ikke rigtig ud, som om der er noget den vej. Og noget opad, der er noget den vej. Altså, ser du? Ja, det var det. Okay, så det er en hvad? En Abandoned Mineshare. Nej, det er biblioteket. Bibliotek. Eller hvad fanden det hedder på godt dansk. Fordi min dansk er ikke særlig god. Krøjfer. Okay, så vi har biblioteket her. Lad os nu biblioteket, eller hvad fanden folk vil kalde det. Der var ikke noget her. Okay. 2 æbler. Yay. Det er godt. Fuck af. Jeg fandt i hvert fald biblioteket derovre. Biblioteket. Hvad fanden folk nu? Hvad fanden det nu egentlig hedder? Fjern. Det kunne vi godt. Nice. Nope. Not today. Nope. Så jeg ved, der skulle være bøger herinde, men der skulle vist også være mere. Ikke fordi jeg har lyst til at være herinde, fordi der er bøger, men der var den. Bøger, det må være mit mareridt. Fuck Ender Dragon, det er bøgerne her, der tæller. Bøgerne er den sande boss. Hvidt kan man altså bruge. Ja, kan man altså finde. Jeg vil også til papiret med. Så klamt. So disgusting. Gamer og bøger fungerer bare ikke sammen. Ellers er det bøger og gamer, der ikke fungerer sammen, det ved jeg ikke. Hey, symmetrisk rum. Mange zombier, fuck det. Der er meget fint. Lad os se, er der mere, vi kan explore her? Nu den vej her har vi vist været. Det var det andet der. Det var ikke længe, så jeg kan bare ikke finde tilbage. Så anyway, lad os lige hurtigt gøre sådan, der sætter en fakkel derude, så jeg kan finde min vej tilbage. Hvor fanden kom du fra? Ja, okay. Hvor mange skal der være her? Jeg kan garanteret også kun lidt svære med. Fuck det. Petalette diamond. det er ikke altid, man siger det. Okay, så vi skal virkelig lave med noget lort her. Den der skal vi have med. Fuck sugarcanes, det kan vi bruge nu. 3 sådan her over pinde. Bum. Fakler. Sådan der. Og med fakler kan vi godt explore videre. Det eneste jeg skal nu, det er bare lige hurtigt tilbage og sætte et ekstra waypoint. Der sætter vi fakler der. Og fuck de der mods, der er lavet. Hvorfor skulle man... Fuck af. Hvorfor skulle man da også bruge mods? Jeg mener... Gode Minecrafter. De bruger torches. Come at me, bros. Come at me. Fucker. Nej. Okay. Fight me. No. You don't. Okay, sådan der. Vi har Smith's room. Fuck. Fail.
Okay, torches. Og nope. Vi skulle lige en room. Vi hele skulle der 4. Skulle derfor jeg lavede dem. Hvordan fanden har jeg allerede brugt så meget? Og vi har stadig det. Lægs bare ikke. Men jeg har også optaget ekstremt lang tid efterhånden. Tja. Men jeg har lyst til at finde de end. Måske jeg eventuelt bare kan klippe i det og give mig og så bare lave 2 episoder ud af det her. Okay, så nu er vi ved at være tilbage, eller hvad? Altså, det ser ikke sådan ud som om vi er tilbage, men der er kun papir den der. Ja. Så det er noget, virker det ikke som om der er noget. Heroppe af kunne det godt ligne, der er noget. Vi er på ingen måde klar til at klare de Ender Drag. Jeg fandt det! Jeg troede det var en creeper, det der. Okay. Så anyway, vi har fundet de end, og ja, som sagt, vi har fundet de end. Vi har ikke brug for enderportals i hvert fald. Eller ender ice, altså, til at åbne porten. Anyway, jeg tror lige vi vil gøre sådan her en gang, og så sige F2. Og så har vi mit waypoint der. Og så tror jeg det må være slutningen på den her episode her. Altså ligesom vi kan bakke op her uden at falde ned i on der. Okay. Anyway, det der med taget der, det bliver nok ikke lige nu. Men i hvert fald, mit navn er Blockmaster. Og vi ses, miners. Surprise, motherfucker.